Lili her, som er formand for SF, og jeg har et spørgsmål med det her kurdiske galafest. Hvordan har du det med at være med her, og hvor meget betyder kurder og Kurdistan for dig? Det betyder utrolig meget, fordi jeg har været med til jeres nytårsfest nogle gange, så jeg har lært at danse lidt kurdisk, men jeg er ikke ret god til det. Men så har vi jo utrolig mange rigtig gode venner, kurdiske venner. Vi har mange, der er medlem af SF. Vi har fået valgt Özlem, som vi er meget stolte af. Jeg tror, hun kan være med til at være rollemodel for rigtig mange, om at det kan lade sig gøre i det her samfund, ikke? Og så har jeg bare rigtig mange kurdiske venner, og jeg synes, kurderne er sjove, jeg synes, det er sjovt, og mit største ønske, det er snart at kunne besøge irakisk Kurdistan. Det vil jeg. Mine damer og herrer, som noget helt nyt vil vi kurder gerne markere, at der også i Danmark er mennesker, der gør en ekstra indsats for at støtte det positive udvikling i Kurdistan. وقت تشتكي نو ام كرجي دخوازن لفيدري لدنماركا نشاندن كو انسان ما قال ماجي تشتي زور باش جبو بيشكتنا كردستان دكن. Og det vil vi selvfølgelig gerne markere ved at uddele 3 priser til 3 personer, som har gjort sig særligt bemærket. وام تخازن فيها نشاندن بوكو ام سي خلاطه بدن وان كسايتي يعني شخصي كو برتشتي باش كرينت. Og vi ved selvfølgelig godt, at der er mange flere end de 3 personer. Men de fortjener en pris, de her. Og derfor vil vi gerne opfatte dem som repræsentanter for alle de andre. وام زانو كو جلك كسنه كو برتشتي باش كرينج بو جلي كرد ل ام فان هرسي كسا وكان نمونج بو حمو كسا ددن. Vi bilnekken. Vores dommerkomité, de har haft det rigtig, rigtig svært ved at vælge, hvem det er, der skal være de 3 personer. وانكو فان خلاتجرا هلبجارتيه زوج احمد بونكو افانس سيا هلبجيرن. Og dommerkomiteen består selvfølgelig af kurder og danskere, som har med stor kendskab til det kurdiske samfund i Danmark, så udvælgelsen er sket med stor omtanke. و كوميتاكو فان خلاتجرا هلبجارتيه او هم كردن وهم جي دانينه يعني دانماركينه و فاناجي برتشتي سر كردا وكرداتي زانن لدنماركا و اف خلاطانه باواكي بر جدي هاتيه هلبجارتن. Vi vil gerne starte med at have Henrik Ankerstjerne op, fordi han skal uddele en pris for os. Integrationsministeren, velkommen. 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 Ja, så bliver det spændende. Den første udvalgte er en meget kendt kvinde, der har boet i Danmark det meste af sit liv. Hun er uddannet sygeplejerske, har været optaget af de svage grupper i samfundet, støttet op om kurdiske aktiviteter i Danmark, stillet op til valg i Folketinget ved sidste valg, samtidig med at hun var højgravid og fik en dobbeltsejr ved at føde et yndigt barn og blive valgt inden for Folketinget. Jeg siger ikke navnet endnu, vi skal lige have den på kurdisk. Ja. خلاطة يكيمين دشك كردكي كل دنمارك دجيت اف جناهني زور مشهورة لدنمارك وبرجي لدنمارك مايا و او sygeplejerske تشيا ها sygeplejerske تشيا خوي همشيرة مخابة انه sygeplejerske جمرة انا بيوست همشيركي ازوار بجم او بر علي كاريا جاليكو زحمتي ديتنا دجواكا دانماركيدا او جبو حمو كردان لدنماركا علي كاري كريا ونهاجي جبو فولكتينت بو براندام او شغا بحمله بو وهم بو كتا فولكتينت وهم جي زاروكي خوشكاني دني. Mine damer og herrer, årets kurder i Danmark, Özlem Cekic. Özlem Cekic. Zor piroz bit. Tusind tak, fordi du har knoklet så hårdt, og det er så fint. Jeg lovede mig selv, at jeg ikke skulle græde i dag. Jeg er enormt glad for den her pris.
men jeg er jo en tudefjæs, ikke? Så jeg græder jo rigtig tit. Jeg vil bare lige sige, at jeg er enormt beæret over, at I giver mig den her pris. Og jeg vil gerne herfra love, jeg personligt, sammen med SF, skal nok kæmpe for, at kurderspørgsmålet bliver sat på dagsordenen. Vi har altid synes, at det har været et rigtig, rigtig vigtigt spørgsmål. Vi ved, der er rigtig mange steder i verden, hvor kurder bliver undertrykt alene, fordi de er kurder. De får ikke lov til at fortælle, at de har en identitet, at de kommer med en kultur, og de kan ikke få lov til at snakke sproget. Jeg vil gerne hermed sige, at jeg, som bliver den første kurder her i parlamentet, jeg håber ikke, jeg bliver den sidste. Nu skal jeg lige tørre min næse, ikke? Jeg håber ikke, jeg bliver den sidste. Det er rigtig vigtigt, at jeres døtre, jeres sønner bliver aktive i politik. Det er kun sammen, vi kan være med til at gøre en forskel for Kurdistan. Jeg håber, vi sammen fortsat kæmper for den her sag. Tusind tak for prisen. Du får lige et kurdisk kys. قولي بوي نبوس او شخوا قولا راسي جي زور خلاطة دوام كجبو دوستي كرد في سالم سال 2008 ابداين او جي وزيري ورزيش اولاوان بتشبكي و اري كانت هبرواري Se. Amanda Virginkia. Skal du læse først? Nej, Ah. jeg kan godt i hovedet. Okay. Jeg skal bare lige se. Den anden pris. Det andre Ja, pris, den anden pris. Ja. Vil du sige det på svensk, eller? Nej. Altså på kurdi bejem. Fint. Den anden pris. Det har været svært for kurderne i Danmark at bryde igennem til de danske politikere og myndigheder for kurdernes sag. وزعمات بيجبو قال كرد لدنمارك جبوكو او بقيهن سياسة مدار وحكومات دنمارك جبوكو دوزا كرد ورا فهم كرن. Danmark har betragtet de mange millioner kurder som et flok millioner kurder som et flok minoritet i forskellige lande i Mellemøsten. دنمارك او مليون كردا وكا نتوك وكا جلكي مازن حيس نكريه او وكا كيم نتوك حيس كل جور بجور ولاتي رجلات نافين دجي. Denne udvalgte, kurdernes ven, har kæmpet med enorm stædighed for kurdernes sag, og det lykkes hende, ja, det er jo også en kvinde, det lykkes hende og hendes organisation, Care for You Association, at lukke døre op til ministre, politikere, I ved jo ikke, hvem det er endnu, Ja. og embedsmænd, så der er nu en dialog og samarbejde på topplan mellem den danske og den kurdiske regering. Ja. ev kesa ku hatiye hilbijartin dostê Kurdanî birasî jî pîroz e û bi her awayî doza Kurd meşandiye û eva jî jinekek e yani jinek e û em dibêjin afret yani em Kurman dibêjin jin yani û xêra rêxistina wê Care for You yani ji bo te xizmet û ev deriyê hikûmata deriyê ministeriya deriyê siyasetmedara vekiriye û niha jî li Danmarka